Vestlollands Kloakservice kører på hele Lolland-Falster og Sydsjælland til erhvervskunder og private husstande samt landbrug og kommuner. Vi leverer god service døgnet rundt og klarer alt fra husstandens små afløb til de store kommunale kloakledninger. Vi efterser rør- og kloaksystemer med vores tv-vogn. Med fjernstyret kamera kan vi vurdere, om det er nødvendigt at grave op, eller om vi kan fjerne problemer som aflejringer og trærødder på anden måde. Vi investerer løbende i miljørigtige maskiner, så vi kan genanvende spulevandet og formindske ressourceforbruget, når vi arbejder. Vi servicerer vores privatkunder med tømning af septiktanke, rensning af kloakker og rørledninger, korrekt sløjfning af olietanke samt containerudlejning. Til vores erhvervskunder tilbyder vi forskellige tømningsordninger, industrispuling med varmt vand, fjernelse af graffiti og slamafvanding. Vi leverer også et totalt koncept som affaldsmaler, og vi står for al affaldshåndtering. Virksomheden får på den måde dokumentation for, at affaldet er bortskaffet korrekt. Vi er desuden godkendt til transport af både fast og flydende affald. På vores egen godkendte plads viderebehandler og sorterer vi affaldet, inden vi kører det til et godkendt behandlingsanlæg. Og så vil vi lige nævne, at vi også kører godstransport med godkendelse til fødevarer og foderstoffer. Og at vi på havneområdet varetager stevedoring. Vi udfører også kran-krab-opgaver og har udlejning af containere og toiletter til et hvert formål. Hent brochurer på vores internetside og læs mere om, hvad vi kan gøre for dig.